Ja, jeg mener det. Det buber. Og Emil Thorup. Ja. Det her, det er Ellen, og hun er 2,5 måneder gammel. Det er der cirka. Og det er det mest fantastiske at have hende her. Jeg skal lige tilføje, at hun er min, eller min hustru og mig, har lavet hende her. Hvilket jo er fuldstændig sindssygt, at man med så lille en indsats kan lave noget, der er så vildt. Hun kommer, hun har ikke gjort noget som helst. Sådan der, så betyder hun bare alt. Det synes jeg er helt vildt. Jeg har aldrig skiftet en ble, før jeg fik hende. Jeg har aldrig givet et barn mad. Jeg har aldrig vasket et barn. Jeg har aldrig noget som helst med børn, udover at sidde og holde dem. Og jeg tænkte, det kan jeg da ikke finde ud af. Jeg kan bare sådan noget som at give hende tøj på. Jeg tænkte, hun knækker. Altså, hun knækker ikke, og hun lever, og hun vokser. Det synes jeg, det er meget imponerende. Ikke også, Ellen? Ja. Så må man heller ikke glemme, at det er jo dem her, der skal sørge for os, når vi bliver gamle. Det har jeg også allerede gjort det klart over for hende. At der hviler et stort pres på hendes skuldre, lige snart hun lærer at gå. Så skal hun sørge for mig. Så det skal man tænke på. Det er fint at være egoistisk, det er fint at have det sjovt og nyde livet og gå i byen. Men man skal også tænke på, at når du vågner op søndag morgen, så ville det være rart, hvis der var en, der lavede æg og bacon til dig. Er hun med på den? Er du med på den? Er du med på den? Hun sidder og beder. Hvad er det, du beder til? Hun beder til, at I vil lave nogle børn alle sammen.